Her på Utzon-centret har vi været i gang på det seneste med en udstilling, der hedder Fatamorgana. I den sammenhæng snakker vi også sammen med Mediologi og 5. semesteret her om at få projekter mappet i forbindelse med etableringen af en digital model og få lavet 3D-print i skala 1:50 af projektet, og derved kunne få mappet animationer på den her model. Og det giver en helt anden dimension af projektet og et liv, som man slet ikke ville kunne opnå ellers. Så det er det, drengene har arbejdet med, og vi synes, det er blevet rigtig spændende, og vi glæder os til at få det arbejdet videre, når udstillingen åbner.